Jeg er så syg i hovedet, at jeg næsten er normal. Ja, nu det udbylden er sprunget, jeg er det, man kalder gal. En sinke, en dåre, en jubelidiot. Jeg er født uden noget intelligensdepot. Jeg passer ikke ind i kommunens kasser, og jeg er blevet kaldt en mental spasser. Jeg kan ikke gå i skole eller passe noget job. Jeg når aldrig op til samfundsbjergets top. Jeg kan ikke engang handle alene, og jeg må støttes i den sene nat, for der føler jeg mig allermest forladt. Her kommer alle de dæmoner med deres klamme mosekoner for at æde hver en tanke og få mit lille hjerte til at stoppe med at banke. Ja, jeg har paranoide tanker, der ikke er mine. Ja, jeg har abnorme forestillinger, der ikke er fine i kanten og minsanden. Om jeg ikke også er depressivt anlagt. Og med det sagt, kan jeg ærligt fortælle, at jeg hader alle andre. Men mest af alt, at jeg skal vandre blandt de dødelige og beskæftige mig med det kødelige. Når nu min hjerne er så fuld af tankespind, at der ikke er mere, der kan bankes derinde. Jeg har så fucking mange store problemer. Så meget, der skal sættes i systemer. Jeg kan ikke bare rydde op derhjemme. Der er så meget værdifuldt, jeg skal gemme. Papirlapper, plastikposer, små stykker snor. Der ligger skatte overalt, hvor jeg bor. Jeg kan ikke bare gå ud og tage et bad. Jeg kan ikke bare lave aftensmad. Jeg kan ikke bare lige børste mine tænder. Jeg kan ikke bare lige se mine venner. Fordi alt skal planlægges ned i mindste detalje. Jeg giver mig nu bare den fucking medalje for heltemod og udholdenhed i et liv, hvor onde cirkler, de bliver ved og ved og ved. Jeg er ikke selv et sekund i tvivl om mit geni. Desværre kommer det bare ikke ud, fordi jeg har klaustrofobi i mit eget værende. De fremmede stemmer er pludselig blevet det bærende element i min eksistens, og det har haft den konsekvens, at jeg har nok i mit lille firkløver af stemmer, der overdøver verden, der ellers godt kan larme med sine lange fangearme. Ja, jeg er åbenbart så syg i hovedet, at jeg altid har en seng klar på psykiatrisk afdeling Amager. Men det er lidt ligesom om, at min diagnose burde udleveres sammen med en brækpose. For det skaber en ordentlig portion kvalme og diarré, når normens lange lykke, den strammer til. Og der sidder nogen og befaler, at jeg skal skylles ud i samfundets udtrækskanaler. Fordi jeg ikke kan yde det optimale, bliver jeg en del af den store marginale tosseklasse, der må tilpasse sig det, de normale dikterer. Men pas på, for vi bliver flere og flere en dag, når vi gennemskuer det hele, og medicinen ikke lammer alle vores kropsdele. Så vil vi være så mange sindssyge psykopater, at de normale ikke længere har alle mandater til at bestemme, hvilken kategori vi hver især skal puttes i. Det kan godt være, at jeg er lidt til en side, men det vil jeg da skide på. For jeg er ikke ude på at opnå noget andet end bare at være. Være glad og være i fred for samfundets konstruerede virkelighed. Thank you.